vi skal interviewe Abdel Aziz Mahmoud, som er en journalist og har været vært her på DR. Han har skrevet bogen Hvor taler du flot dansk, og nu er vi så glade over, at vi har fået lov til at interviewe ham her i dag. Jeg skal lige huske at spørge, om hun er klar, ikke? Ellers så får du halvdelen af svaret. Okay, jalla. Først vil jeg gerne spørge, om du kan fortælle lidt om dig selv. Min klasse også ved noget om dig. Altså sådan baggrund til at vide, hvem jeg er? Ja. Okay, hurtige fakta. Abdel Aziz Mahmoud, jeg er født i Abu Dhabi. Mine forældre er palæstinensiske flygtninge. Vi flygtede i 80'erne. Jeg er 33 år. Jeg har boet i Middelfart på Fyn, og siden jeg var 13, så flyttede vi til Ølstykke her på Sjælland. Jeg er uddannet journalist fra Journalisthøjskolen i Aarhus, og inden der gik jeg i gymnasiet. Jeg er den ældste af en søskendeflok på 4, og lige nu er jeg freelance journalist, men arbejder meget for DR. Og har skrevet en bog i år, som udkom i år, som hedder Hvor taler du flot dansk. Jeg har haft et radioprogram, som hedder Shitstorm, som jeg ikke har tid til mere. Har et tv-program, der hedder Adgang med Abdel, som kører lige nu. Og så har jeg været med i en dokumentarserie, som vi har sluttet på DR2, som hedder Familien fra Lærkevej. Men er du så født her i Danmark? Nej, jeg er født i Abu Dhabi. Men selvom du ikke er født, føler du dig så stadig dansk? Ja, jeg føler mig meget dansk. Selvfølgelig gør jeg det. Det er ikke et åndssvagt spørgsmål, men jeg er træt af spørgsmålet. Ikke af dig, men jeg kan godt forstå, hvorfor du spørger det. Jeg stiller det, men det er noget fis, og jeg ved, at der er også rigtig mange med indvandrerbaggrund nærmest ikke tør at sige, at de føler sig danske, men jeg ved, de gør det, fordi det vil ikke give mening, hvis de pludselig blev smidt ud af landet og landet der, hvor deres forældre er født, eller der, hvor det vil ikke give mening, de vil overhovedet ikke føle sig hjemme der. Og hvis de gør, så er det et problem. Det er et stort problem, hvis du føler jer mere hjemme i et andet land end her. For så kan man sige, hvad fanden laver I så her? Så kom der derover. Altså du ved, hvis I ikke kan lide at være her, så tag der derover. Selvfølgelig, medmindre der er krig, det ikke er muligt at være der. Men hvis det er bare sådan noget, der er sådan lidt irriterende derovre, og sådan, du ved, jeg kender ikke så mange derovre, så er du ikke dansk. Altså det gælder at have den største tilknytning til det land, man er. Og de fleste, der ligner mig, og som er her i landet, de føler sig danske. Det er ikke alle, der tør indrømme det. Og det er det handler om, hvis det er det, du skal spørge mig om lidt, det er, hvornår man er dansker. Det er det handler om, det er, hvad man føler sig. Så hvad er så dansk efter din mening? Det har de sagt. Hende der, hun lytter ikke. Hun spørger bare her. Hun læser bare op. Jeg spurgte også, hvor du født hen. Jeg har lige sagt det lige inden. Okay, nu skal jeg sige det. Nej, nu vil jeg gerne skære ud på. Siger du, hvad en dansker er efter min mening? Nej, jeg spørger, hvad er dansk? Danskhed? Ja, danskhed. Okay, danskhed? Ja, danskhed. Okay, godt. Fair nok. Det kan godt være, det er noget andet end dansk at være dansker. For dansker, det synes jeg, det er en følelse. Ikke? Danskhed, det er måske nogle værdier, nogle traditioner, nogle ting, man gør her, som man ikke gør mange andre steder. Og det bliver straks sværere, fordi jeg kan næsten ikke nævne noget, som man gør i Danmark, som man ikke også gør i Sverige, og som man ikke også gør i Norge. Ikke? Hvis jeg siger hygge, eller hvis jeg siger ligestilling, eller hvis jeg siger ligeværd, eller hvis jeg siger ytringsfrihed, det har man i stort set hele Europa, så det er jo ikke specielt kun dansk. Men der er nogen, der har en interesse i at lade, som om det kun er dansk, og det er meget specielt her i Danmark. Men i virkeligheden, så er danskhed virkelig mange ting. Der er jo lavet sådan en Danmarks kanon, har I hørt om den? Som Bertel Haarder har lavet om. Det er sådan en liste, hvor danskere kan byde ind. Bertel Haarder var kulturminister indtil i sidste uge, ikke? Og så kan man byde ind, hvad man synes er mest dansk. Og der er kommet flere hundrede forslag. Og jeg tror, det er en kombination af alle de der ting. Ikke? Det er en kombination af de der ting. Men der findes ikke én person, der gør det hele. Der findes ikke én person, der synes, at frikadeller og flæskesteg, der tager det hele med. Der er altid et eller andet, som folk er uenige med. Så der er ikke en opskrift på det. Der er ikke en opskrift på danskhed. Det er der ikke. Men jeg synes, det er sundt at tale om, hvad der er dansk. Jeg synes, det er meget sundt. Fordi så pludselig finder vi ud af, at hvis du taler med hende der, og I taler sammen, så er I uenige. Og det er en del af at være dansk. Det er at være uenige, og der er så mange ting, så mange forskellige ting, der gør os danske. Men det har aldrig været en bestemt måde at se ud på. Det har aldrig været noget bestemt, man spiste. Det har aldrig været en bestemt holdning. Det er en blanding af forskellige ting. Og vigtigst af alt, at man føler sig hjemme i Danmark. Men hvad synes du så om den danske kulturen her? Jeg føler mig... Jeg identificerer mig med den danske kultur. Så...
Men er der så forskel på din kultur og så den danske kultur? Men min kultur er den danske kultur. Så det er etnisk, Ja, din ja. kultur? Ja, det er der. Der er forskel på den. Og der er nogle gode forskelle, nogle ærgerlige forskelle. Jeg mærker, at der er en større varme og en gæstfrihed i min arabiske baggrund, meget mere en lyst til at snakke sammen og så videre. Så er der også nogle ærgerlige ting fra de arabiske lande og de muslimske lande. Ligestillingen halter bagud. Der er et syn på homoseksuelle, som er forfærdeligt mange steder i den arabiske verden. Der er rigtig mange ting, som ærger mig, og som man godt kan blive bedre. Demokrati og sådan nogle ting. Ytringsfrihed. Man kan komme i fængsel, hvis man siger noget, som ikke er i orden. Saudi-Arabien må kvinder ikke køre bil, kvinder må ikke stemme, og sådan noget. Det synes jeg er fuldstændig langt ude. Og det jeg mærker, det er, de arabere, der er her i Danmark, på en eller anden måde nogle gange forsvarer det, fordi de føler sig angrebet, når nogen siger, at deres kultur der er noget galt med den. Så føler de sig angrebet, og så begynder de at forsvare det. Og det forstår jeg godt. Men hallo, danskere kritiserer jo også deres egen kultur. Altså danskere er rigtig gode til at kritisere Danmark. Det er det eneste, man gør, jeg hører i medierne. Det er, hvordan kan man gøre ting bedre. Det er en del af journalistik, for eksempel. Det er en del af nyhedsudsendelsen. Det er, hvad kan vi gøre bedre. Men jeg møder bare tit araber i Danmark, som ikke tør at sige, at der er nogle ting i deres egen kultur, som man godt kan gøre bedre. Og det skal man turde sige. Så jeg har lært, hvis du siger sådan, hvad... For det er det næste spørgsmål. Det er sådan et rigtig morfars spørgsmål. Hvis du spørger mig, hvad kan du bedst lide? Ikke? Nej. For det er sådan noget, når jeg besøger min familie i Libanon og sådan noget, så siger de, hvad kan du bedst lide? Så spørger de altså, hvad kan du bedst lide? Og sådan, for helvede. Der er ikke noget bedst. Altså, det er ikke en konkurrence. Der er nogle ting, jeg kan... Det er klart, at udseendelsesmæssigt, så ligner jeg ikke en traditionel dansker. Men jeg har jo så lidt til fælles med araber. Det har jeg jo i de arabiske lande. Jeg har meget mere til fælles med de araber, der er her i landet. Ja. Er det alt for langt svar, eller hvad? Nej, det er fint. Okay. Det går rigtig godt. Men er islam og integration forenelige? Mm-hmm. Ja. På hvilken måde? Integration betyder, at man tager det bedste fra to verdener og får det til at fungere. Jeg ved ikke, hvad segregation og assimilation er godt. Det er enten, at hver især holder sig for sig selv, eller at den ene skal ligne den anden part fuldstændig. Ingen af delene kommer til at holde i længden, hvis du gerne vil leve i et samfund som Danmark. Du bliver nødt til at finde ud af, hvordan begge parter kan få det bedste ud af det. Uden at man tvinger den ene part til at gøre noget, vedkommende ikke har lyst til. Så ja, det er foreneligt. For eksempel, helt konkret, så har vi hjemme hos os fundet ud af, både at holde ramadan og finde ud af, hvordan man gør det, overholde jul. Og julen betyder ikke så meget hjemme hos os, men i stedet for at kede os og ikke lave en skid den aften, så får vi god mad, og vi leger pakkelej. That's it. Vi kører ikke alle sammen gaver til hinanden. Vi laver, at vi gør et eller andet ud af det. Det er der ikke noget galt i. Det er faktisk i orden, også for islam, fordi Jesus var en profet, og sådan noget, så man må godt fejre ham. Det er faktisk bedre at fejre ham, end ikke at gøre det, og det er der mange, der glemmer. That's it. Det er meget, meget simpelt, og det er som om begge parter, både nogle muslimer og nogle etniske danskere, prøver at gøre det mere besværligt, end det er. Prøver at gøre det mere uforeneligt, end det egentlig er. Prøver at sige, at du skal bytte falafelen ud med frikadellen og sådan noget. Ikke? Hvor jeg siger, du må godt spise falafel den ene dag, og frikadellen den anden dag, hvis du vil det. Jeg spiser det så uden svinekød, men du må jo gøre lige, hvad du har lyst til, så længe du ikke tvinger nogle andre mennesker til at gøre noget. Er det nogle danskere har problemer med hensyn til muslimer, så er det, hvis pludselig nogen skal tvinges til at gå med tørklæde, tvinges til, at der ikke må være mænd i svømmehallen, eller alle de der ting der. Det er det, danskerne er træt af. Det er, man må gøre lige, hvad man vil, men lad være med at tvinge det over til nogle andre. Og det forstår jeg fuldt ud. Altså, vi vil heller ikke finde os i det. Jeg synes, danskere er meget mere tolerante, end de er, der hvor mine forældre kommer fra. Det ved jeg. Er du sindssygt nogle racister, der er der? Ved du, hvordan har I været i Dubai før? Ved du, hvordan de behandler inder og sådan noget der? De behandler dem forfærdeligt, og de får ikke noget løn. Og, altså, det er fuldstændig langt ud. Altså, nogle gange forstår jeg godt, og specielt i jeres alder, sådan havde jeg det selv at føle mig så uretfærdigt behandlet. Jeg kunne ikke komme ind på gymnasiet, jeg kunne ikke komme ind på diskoteker, og der var så mange ting, jeg følte mig så uretfærdigt behandlet. Og det vil jeg gerne kæmpe for, det vil jeg stadig gerne kæmpe for, at det bliver bedre. Men jeg vil også bare sige, at det her land er et af de mest tolerante lande, der er. Sådan er det bare. Det skal vi ikke glemme. Hvad mener du er en velintegreret indvandrer?
en, der går og tænker over det hele tiden, at han er velintegreret. Altså en, der har det godt, en, der lever, en, der passer sig selv, og en, der ikke har travlt, der ikke blander sig i, hvordan andre blander sig og lever. Men altså, en velintegreret indvandrer, det er lidt det samme som det, vi taler om før, at få det bedste af to verdener til at fungere. Og have det godt med det. Og være stolt over sin baggrund, og være stolt over at være dansk samtidig. Og slappe af i sig selv. Altså, I har så meget at tænke over, fordi I udover at have alt det her at tænke over, også af teenager, der har man også en masse ting, og det har alle dem, der bor i det her land, de har en masse ting, og så udover det, så har I det her oveni. Den dag I bliver rolige, stolte af begge jeres baggrund, kan se styrkerne i begge ting. Jeg siger altid som søskende, se styrken i din arabiske baggrund. Hvordan kan du bruge det i dit arbejde? Hvordan kan du bruge det til at komme videre? Kan du bruge det, fordi du er den eneste på hele arbejdspladsen, der har den her? Det var sådan, jeg gjorde, da jeg søgte job herude, så sagde jeg kan arabisk, jeg kan få det ud af det. Jeg brugte det som en styrke, jeg havde ikke ondt af mig selv. Så en velintegreret indvandrer, det er en, der ikke har ondt af sig selv. Men synes du så, at indvandrere er et problem omkring i forhold til dansk lov og hvordan? Altså sådan, er der nogle ting blandt indvandrere, som er problematisk? Det er der. Selvfølgelig er det det. Men selvfølgelig er det det. Men det er ikke et stort problem, fordi jeg har ikke oplevet det. Og jeg kender ikke nogen, der gør det. Men alt det der lort, vi hører om de der imamer, der fyrer det ene latterlige, altså langt ude ting af efter det andet. De fleste muslimer går ikke i moské, men dem, der gør, det skal vi bare huske, at det er der mange danskere, der ikke forstår. De synes ikke, at imamerne er deres talsmænd. Det er bare nogen, der skal udlægge teksten. That's it. De skal ikke gå ud og tale i medierne på vegne af muslimer. Du synes jo ikke, at en imam er din talsmand. Han repræsenterer dig. Du har ikke stemt på ham. Du har ikke gjort noget. Han er ikke din talsmand. Og nogle gange igen, så møder jeg bare, specielt når jeg er ude og holde foredrag på gymnasiet, så er der rigtig mange unge muslimer, der sådan forsvarer nogle af de der imamer, fordi de føler sig angrebet selv, og de ved ikke, hvad de skal. De ved ikke rigtig, hvad de skal sige. På den ene side, så synes de, at de føler sig angrebet af danskere, og på den anden side, så synes de, at de der imamer er langt ude. De ved ikke rigtig, hvem de skal holde med. Ved du hvad? Du behøver ikke at holde med nogen af tingene. Der er ikke altid kun to svar. Det er ikke altid enten eller. Det er ikke enten det er rigtigt eller forkert. Du kan også bare nuancere dig og sige, ved du hvad? Jeg kan godt forstå, hvorfor du angriber de der imamer. Du skal bare ikke angribe islam, fordi det har ikke noget med islam at gøre. Det er ikke noget med mig at gøre. Hjemme hos os, der gør vi sådan og sådan. Ikke? Så hvad hedder det? Så ja, der er masser af uforeneligt, som nogen indvandrere gør. Altså, ikke lade deres piger gøre, hvad de vil. Bliv kærester med dem, de vil. Bliv gift med dem, de vil. Ikke lade deres piger gå ud ligesom drengene. Piger og drenge er lige meget værd. Det skal alle forstå. Lige meget værd. Og ja, der kan godt være nogle ting, hvor piger er mere udsatte. Men så skal vi jo passe på dem, ikke undertrykke dem. Der er stor forskel. Der er nogen, der tror, at det ved ikke at give dem lov til noget, det er at passe på dem. Det er det ikke. Du skal bygge dem op, så de får en styrke og kan være selvstændige og tro på sig selv. Der er mange af de der ting. Så er der rigtig mange indvandrere, men slet ikke alle, og slet ikke de fleste, men mange, der tror, at man ikke kan være begge dele. Altså, der tror, at man ikke kan være dansk også. Så er der alle de problemer med homoseksualitet. Der er mange ting. Der er mange ting, som vi kan gøre bedre. Men jeg synes, vi er i gang. Jeg synes, vi er i gang. Jeg synes, jeg gør det på min måde. Mange debattører gør det på deres. Når I vokser op, jeg vil vædde med, at I vil gøre det anderledes med jeres børn, end mange andre har gjort med deres. Det ved jeg. Det er hver gang jeg hører nogle unge, også de unge, som ikke har fået lov til ret meget af deres forældre, de siger altid til mig, når jeg bliver voksen, mine børn, de får lov til mange flere ting, end jeg fik lov til. Det synes jeg er en start. Men nu ser du, at dine forældre, de er indvandrere her, men at de jo så efterkommer. Men... Nej, er jeg en efterkommer? Hvor er jeg født henne? Du siger, du er født i... Abu Dhabi. Ja. Så jeg er faktisk ikke efterkommer. Altså, du er efterkommer. Men har det stadig været svært at være her og leve her og blive accepteret? Det er jo forskellige ting. Det ene er at blive accepteret. Igen, jeg håber virkelig, I forstår forskellen. Hvis man siger at blive accepteret, så er det ikke jeres eget ansvar, så er det den andens ansvar, der skal acceptere mig. Men i virkeligheden skal du starte med at acceptere det her land. Det er dig, der har valgt at være her, eller dine forældre. Ikke? Altså, jeg ved godt, I har ikke. Altså, dem, der er født her, de er sådan lidt, jeg vil bare gerne have de samme rettigheder, som alle danskere har. Jeg vil gerne behandles som alle danskere. Det forstår jeg godt. Men jeres forældre har valgt det her land. De er ikke blevet inviteret hertil. Og derfor så bliver man nødt til på en eller anden måde at sige, fint, jeg må prøve at få det til at lykkes i det her land. Ikke også? Så men der, hvor der er nogle problemer, det er klart, det er sådan noget med, dengang jeg ikke kunne komme ind på diskotekerne, eller dengang, hvor jeg ikke kunne få et arbejde. Var det fordi... Og jeg ved aldrig, hvorfor det er. Altså, jeg ved jo ikke, om det er fordi, jeg ser ud, som jeg gør, eller om det er fordi, der er proppet ind på diskoteket. Eller jeg ved ikke, om det er fordi, jeg ser ud, jeg har det navn, jeg har,
eller om det er fordi, der er en, der er bedre end mig, der har fået jobbet. Altså, det ved man aldrig. Men du må bare ikke have ondt af dig selv, og du må ikke gå og være ked af det hele tiden, og synes, at Danmark er imod dig. Det er ikke det Danmark, jeg har oplevet. Det er det virkelig ikke. Og det handler om, hvordan man ser tingene. Det gør det virkelig. Fordi alle har noget at slås med, og hvis I hele tiden tænker på, ham der han er racist, ham der han kigger underligt på mig. Det kan også være, han kigger underligt på dig, fordi du har været nede og hørt på, eller du larmer i bussen, eller du har en bussemand, eller der kan være alle mulige ting, der er grunden til, at han kigger på dig. Hvis du kun tror, at det er fordi, det er synd for dig, og det er fordi, han er racist, sådan noget, så kommer du til at have et virkelig svært liv. For så kan du gå uden for en dør, uden at have ondt af dig selv. Hvis du bliver stærk og gør dit bedste, og du ved, du er den bedste i klassen, og du ved, du er den bedste på arbejde, og sådan noget, så har du gjort, hvad du kunne. Hvis du så stadig ikke får det arbejde, så kan du klage over det. Eller hvis du stadig oplever racisme, så kan du klage over det, men så har du gjort alt, hvad du kunne. Ikke? Om det har været svært at være her i landet? Selvfølgelig har det det. Men det har været svært, fordi der var så mange nye ting i det her land, som jeg ikke forstod. Det er det, der har været svært. Det har været forældremøder, børnefødselsdag, madpakker. Altså, hvordan skulle vi se ud, tøj, lege med. Jeg voksede op i et sted, hvor jeg var den eneste, der var mørk. Ikke? Så jeg havde en anden ting, jeg skulle arbejde med. Jeg skulle prøve at få mig til at ligne alt. Jeg skulle prøve at blive ligesom alle de andre. Det var svært. Hvordan gør man? Og hver gang skulle det sådan, så skulle jeg prøve det for første gang. Men for mine søskende har det været nemmere. Men de begyndte så at se nogle andre ting. De ser nogle andre ting, jeg gør. De synes, altså, de er meget splittet i det der med at være dansk og ikke være dansk. Og det er egentlig sjovt, for de er født her. Og det er dem, der synes, at det er svært at være her. Jeg er ikke født her, og jeg synes, at jeg klarer det. Den er meget svært. Jeg synes, det er spændende at tale om. Men for helvede, altså, det går fandme godt nu. Altså, der har aldrig været så mange piger, der tager en uddannelse som nu. Der har aldrig været så mange, der klarer sig så godt. Kriminaliteten har aldrig været så lav og sådan noget. Ud og få det bedste ud af det. Lad være med, altså, jeg siger ikke, I to har det, men lad være med at have ondt af jer selv. Prøv nu bare at få det bedste ud af det, for det vil æde jer op indenfra. Det vil æde jer op indenfra, hvis I hele tiden synes, at samfundet er imod. Og jeg siger bare til jer igen, der findes lande, der er meget værre end Danmark. Jeg håber, det bliver opløftet en smule, fordi lige nu lyder det som om, jeg skælder ud på mine egne, men i virkeligheden gør jeg det modsatte, når jeg så sidder over for etnisk danskere, og så skælder jeg ud på dem. Ikke? Så jeg prøver lidt at få begge parter til at op sig, til at gøre noget ved det, til at rykke tættere sammen. Ikke? For begge parter skal gøre noget. Ja. Tak. Det er i orden.